Hanstholm Køkken er en mere end 40 år gammel dansk ejet producent af køkken, bad og specialinventar. Vi har en lang tradition for at levere høj kvalitet til en rimelig pris. Hos Hanstholm Køkken er der mange velkvalificerede medarbejdere med høj anciennitet til at sikre produktionen af kvalitetsinventar. Dertil en moderne, effektiv maskinpark. Hanstholm Køkken har et avanceret opskæringsanlæg til opskæring af råvarer til låger, hylder og køkkenkorpus. Operatøren taster emnedsmål ind, og maskinen skærer med en 1/10 millimeters nøjagtighed. Derfor er det muligt at bestille elementer i specialmål, f.eks. skuffeelementer med 65,5 cm i bredden. Dermed kan man undgå grimme tilpasninger, man ofte ser i standardkøkkener. Alle kanter på finerede og laminatlåger forsynes med massivtrælister på kanterne, inden laminat og finer pålimes. Det giver optimal slidstyrke og møbelagtigt design. I et Hanstholm Køkken anvendes brede finerstykker, som limes sammen til en smuk enhed, der virkelig viser træets smukke årstruktur. Den mellemliggende spånplade pålimet massivtræskanter påføres lim på begge sider, og træfineren lægges på. Under stort tryk og varme hærder limen, og rålågen er klar til videre bearbejdning. Avancerede point-to-point-maskiner udfører kantprofileringen af lågen. Derefter er trækanten klar til forsegling med lak. Hanstholm Køkken har et meget avanceret lakeringsanlæg. En låge bliver påført maling i alt mindst 3 gange på bagsiden og 4 gange på forsiden. Mellem hver gang maling foretages tilhørende mellemslibning. Højglanslakering foregår i et specielt anlæg med vand på vægge og gulv til at opsuge støvpartikler. For at opnå en optimal malet overflade af lågerne er mellemslibningen en klar forudsætning. Der bruges mange timer både manuelt og maskinelt for at opnå Hanstholm Køkken-kvaliteten. Endnu en Hanstholm Køkken-kvalitet er, at soklerne kan leveres samlet fra fabrik. Hjørnerne kan endda leveres limet sammen på gæring, derved opnås en usynlig meget stærk samling. Hanstholm Køkken er meget kendt for letløbende, solide skuffer, der fås i 4 varianter, alt efter ønske om design. Skuffe med sider af elegant formet stål, som kan bestilles i grå, hvid eller antracitfarve. Sider i massiv bøgetræ. Fingertappede skuffer i ahorn.
En gradet skuffe i bøgetræ samlet med såkaldt svalehalesamling. En unik snedkerdetalje. Kendetegnende for alle Hanstholm køkkenskuffer er en imponerende holdbarhed, selv ved store belastninger. Skufferne forbliver letløbende, da de bærende skuffeskinner er forsynet med rigtige stålkuglelejer. Hver skuffe kører på 92 stålkugler. Udover de 4 skuffetyper har Hanstholm køkken indvendige bakker i 2 højder, også på letløbende kuglelejer. Hanstholm køkken producerer en lang række speciallåger. Her produceres den unikke nostalgilåge ilagt kvartstafliste. En sådan låge klæder boliger med ægte nostalgistil. Låger og alle specialfremstillede dele føres frem til samleafdelingen. Da et Hanstholm køkken ordreproduceres til den enkelte kunde, og det er muligt at bestille alle dele til køkken i specialmål, stilles store krav til logistik. Køkkenelementerne samles ved hjælp af bøgedyvler presset ned i lim. I et Hanstholm køkken samles siderne omkring bagbeklædningen. Bagbeklædningen er placeret i en not på alle 4 sider. Det giver en meget stabil konstruktion. Et Hanstholm køkken bliver solidt emballeret og læsses på egne lastbiler, som leverer direkte til kunden. Hanstholm køkken leverer ægte design. Her er vist et Hanstholm nostalgikøkken med en lang række snedkerdetaljer, som gør, at mange betegner et Hanstholm køkken som et møbel. Hanstholm køkken er underlagt Dansk Møbelkontrol som forbrugernes garanti for høj kvalitet. Her vises en topliste færdigsamlet på gæring for fabrikken. Grebsfri design er karakteriseret ved glatte overflader og systematisk linjeføring. Derved træder designet i karakter.
Der skal mange år til for at opnå status som klassisk. Hanstholm Classic har eksisteret i generationer, og dets tidløse design appellerer til mange og passer til ethvert hjem. Der er mange kombinationsmuligheder mellem materialer, former og indretningsmæssige finesser. Der kan kombineres med træ, linoleum, laminat og malede overflader. Hanstholm Line er en kombination af de stavopbyggede fronter og Classic-seriens facetkanter. Et stramt, elegant design, der leveres i alle materialer: massivtræ, sort bejset, laminat, linoleum og malet. Der findes Hanstholm køkkenudstillinger i Hellerup, København, Slagelse, Nykøbing Falster, Tåsinge, Sønderborg, Vejle, Aarhus, Holstebro, Vilsund, Aalborg og Frederikshavn. Du kan se meget mere på hjemmesiden hanstholm.com.